Så nu er jeg tilbage. Så. Det er meget fejl. Selvom det er sådan. Nej, mor, stop. Mor, stop. Sådan der. Og så har vi den, og det er den første. Wow. Jeg ved ikke helt, hvad det er endnu, men det ser jeg ud af. Det vi finder ud af det dog, jeg har tænkt. Kan I lide hvad? Ja, jeg tror jeg. Wow. Prøv at se der. Ja. Nej, på pakken. Åbn pakken. Nej. Det tog så. Og det har en underhøjde ved alle. Og så har jeg et par til af de her, der matcher. Og et par til, der matcher. Hvorfor har jeg så mange af dem? Og så har jeg en regnbuekjole. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er en kjole. Den der. Er det her brun? Jeg er ikke så vild brun, men... Ligeglad. Jeg elsker brun. Jeg tror, det er noget. Shorts. Shorts? Okay, jeg skal ikke mere af det shorts. Og det var alt, der var herinde. Så det er den første tigletur. Så lad os åbne den først. Det er hårdt, det her. Min storesøster går lige for hans plads. Den tager lige med i videoen. Så du i hende gående? Det er min storesøster. Så det her er den første pakke. Og den er det var flot, var. Og mit næste par er blå. Okay. Med enhjørninger på. Og den næste er pink med en enhjørning. Og den næste er hvid med masser af enhjørninger på. Og den sidste, lad os se, hvor mange enhjørninger den kunne have. Og den har 0, ligesom den første. Så det var alle dem. Der kan I gætte, hvad den næste var. Rigtigt. Det var de her 3, ikke også? Så det her er lidt skørt. Jeg kan ikke helt huske, det her var nummer 2 til Bellyglad. Jeg bare tager den her. Wow. Hvad laver den her? Skal jeg til den her? Den går her nu. Og så har vi den her. Perfekt. Og den kommer lige her. Og så gør vi det samme hver eneste en. Den her skulle jeg ikke se. Det gør jeg nu. Okay, at den skal her. Du skal ikke åbne den der skat, den tror jeg lige, vi bytter. Jeg synes, de ser meget korte ud af at være så stor en størrelse. Så den tror jeg ikke, vi vil have. Jeg tror, vi bytter den der. Så må du gerne fortsætte med din short.
Og den næste, jeg fik, var den her Halloween, ikke også? Ikke også? Ja. Det tror jeg er okay. Jeg kan ikke huske, men jeg kan huske den første, så kan jeg ikke huske alle den. Jeg kan huske den sidste, og så kan jeg huske den første og den sidste. Og så alt det, jeg kan huske. Du skal ikke rykke den der endnu. Først skal vi finde ud af, hvad det var. Ja, om du kan passe det. Og det var en kjole. Jeg vidste det. Så du har fået en ny kjole og nyt undertøj til, vi skal i Jesperhus Blomsterpark. Og nye shorts. Ja, men det er langt til. Nej, det er det ikke. Der er kun 2 uger til. I dag om 2 uger, der sidder vi dernede allerede. Der er vi faktisk kommet i går. De er seje, dem der, synes mor. Det var store. Nej, det er de ikke. De passer perfekt, når først de kommer på din rumpe. Prøv bare at tage dem på. Nej. Du må gerne. Ja, altså hvis ikke de passer, så skal vi jo have dem byttet, Lilla, så du er nødt til at prøve dem på et eller andet tidspunkt. Så jeg prøver dem i morgen. Okay. Der skal til Så- børnehaven. Siger du så farvel nu? Farvel.